Jeg hedder Martin Brynum. Jeg er Key Account Manager ved Venture IT. Man kan opleve mig og nogle af mine kollegaer på vores månedlige produktionsseminar, som vi holder til jer for virksomheder, der bruger produktion eller er produktionsvirksomheder, som muligvis bruger navn til at styre deres produktion med, men som måske oplever, at man er kommet lidt forkert i gang med det, eller gerne vil søge nye muligheder, eller bare har lyst til at finde ny inspiration til, hvordan man kan bruge sit system i sit daglige virke. Målgruppen for seminaret, det er produktionschefer, økonomichefer, gerne direktører, men ellers generelt folk, der har interesse for produktion eller rådgiver om produktion i virksomhederne. Man skal ikke forvente at se en demo af navn som sådan, men vi gennemgår på et teoretisk plan de elementer, der er i en produktionsvirksomhed. Blandt andet skelner vi mellem montageordre og produktionsordre og går ned i dybden med hvornår bruger man det ene, og hvornår bruger man det andet. Og sådan er det faktisk hele vejen igennem, at vi sådan taler for og imod den måde, man anvender navn som produktionsstyringsredskab. Man skal selv melde sig til seminaret, hvis man vil blive be- eller afkræftet i, om man anvender sit ERP-system på den korrekte måde, og hvis man vil have noget inspiration til, hvordan man kan bruge navn fremadrettet i ens produktionsvirksomhed. Thank you.